Skru låget af vores store norske sild og mærk suset fra Norskehavet. Sildene fås i hele 8 varianter, så der er noget for et hvert smagsløg til enhver lejlighed. Priserne er også for alderen værd, fra kun 18,95. Femka, Bilka, alle hverdage til klokken 20. En kop kaffe? Uden at vide, hvad det er brygget på? Nej tak. Men hvis hun havde haft en krystallerum med antiklorfilter, den nye kaffemaskine fra Molinex, så bare en kop kaffe måske. Hun har den. Molinex. Ops har tilbud på 3 flasker Grand Baron Cava for kun 125 kroner. Ops! Hvor i alverden finder du det billigere? Café Noir. Kaffen til alle livets stjernestunder. Ved du hvad, Hjerne? Se de klare stjerner. Er det ikke flot? Hvad sker der? Det sner det. Hvad, har I fået nok? Det var lige så romantisk. Jeg går nu hjem, Tobias. Nå, jeg troede, I ville have en hvid jul. Jul i Kvickly. 3 pakker Omo, frit valg, kun 69,95. Klip Stelton med Riberhus. Klip dig til en Stelton ostekniv, et æggebæger, en juicekande eller kontanter. Se hvordan på Riberhus. På UBH Brødristeren med den ekstra store rist og de kraftige kvartsrør bliver krydderboller, flyt, brød og basser ristet jævnt hver gang. Og uret slukker automatisk, når brødet er ristet. 249 kroner. Et blækskud fra UBH. Tror du på, at mennesker kan flyve? Is that our plane? Yep. Det gør Peter Banning ikke, selvom han engang selv fløj en hel del. Peter! Nu må Peter Pan igen flyve for at kæmpe mod sin største modstander. I hate Peter Pan! Hook, og han får hjælp af Klokkeblomst og de fortabte drenge til at genvinde hukommelsen. Peter, don't you know who you are? Julens storfilm på TV3. Hook. Første juledag 2030.